svar ud af det, præcis. Jamen, vi kunne høre, at det er det her kommunikation. At man kan fange med København. Det var 30 kommuner. Ja, 34. Det er 45, der har kommet tilbage. Ja. Hvad så, Rikke? Den sidder fast i hætten. Ja, det gør den. Tak for det. Var det okay? Hvad? Var det okay? Ja, det var helt godt. Det var vanvittigt. Tak for lov, lige for det.